har sådan to faglige ben at gå på. Det ene er på en masse tid på Aalborg Universitet, på en linje, der hedder Produkt- og Designpsykologi, som kommer til at uddanne en masse af dem, der på jeres kolleger, som skal hjælpe med at løse nogle af de problemstillinger, I arbejder med. Det er sådan halv ingeniør og halv psykologi i en skøn forening. Og derudover så arbejder jeg som selvstændig konsulent, så jeg også ude at løse en masse praktiske problemstillinger. Og det er blandt andet en af de ting, som jeg er med til at bibringe Aalborg Universitet, at det er anvendt teori, vi arbejder med i forhold til at løse problemstillinger hernede. Det jeg gerne vil snakke om, det er det her med, hvordan vi kan bruge nogle allerede udviklede værktøjer fra spilindustrien til at udvikle nogle af de her teknologier. Og måske løse nogle af de problemstillinger, vi hørte lidt om i forhold til de her cases, vi så lige før. Allerførst så synes jeg, der er sådan en tendens til sådan at gøre robotter magiske og alt muligt andet. Det er det selvfølgelig også, men altså robotteknologi er for så vidt ikke nyt, i hvert fald ikke sådan, som jeg tænker robotteknologi. Robotteknologi, det er måske sådan rent basalt set, at vi tager nogle intellektuelle menneskelige funktioner, såsom at registrere et eller andet på vores sanser, og så træffe en beslutning, og så gøre noget på basis af den beslutning. Og det er sådan set en meget, hvad skal man sige, generisk måde at beskrive, hvad en robot er for noget på. Og hvis man bruger den beskrivelse, jamen så er sådan en god gammel styringsmekanisme til en dampmaskine, det er også en robot. En termostat i radiatoren er også en robot. Så jeg tror også, man skal få med at ikke at tænke robotter bare som de her humanoider, der render rundt eller Star Wars-agtigt. Robotter kan være alle mulige ting, hvor vi tager nogle menneskelige, intellektuelle sansefunktioner og beslutningsfunktioner, og så handlefunktioner og lægger ud i noget teknologi. Og det kan helt sikkert være noget så avanceret som humanoider eller de her gående robotter, der interagerer med mennesker i en social sammenhæng ude i den virkelige verden. Men det kan altså også være noget så simpelt som det her. Jeg tror bare, det er vigtigt for jer, at I tænker robotteknologi som denne her generiske form for måde at tænke teknologi på, hvor der bliver taget nogle, så at sige, registreringsmekanismer og lagt over i noget teknologi. Og det kan selvfølgelig gøres meget enkelt, som termostaten, der bare registrerer, har vi noget i den temperatur i rummet, og så lukker for varmetilførselen. Eller man kan have langt flere, hvad skal man sige, sanser ude, og så også langt flere, hvad skal man sige, måder at handle på, eller bare skrue op og ned for varmen. Men grundlæggende set, så er det måske bare et spørgsmål om kompleksitet. Og det er klart, at lige snart så begynder at skal interagere med mennesker, men så er der langt mere kompleksitet, end hvis det er et relativt med al respekt for ingeniører og termodynamik, fysisk system, som handler om at skrue op og ned for varmen. Men altså sådan en god gammeldags væv med hulkort, det er også en form for robotteknologi. Og vi har dem alle mulige steder. Det er også en lille robot, der sidder i et toilet og sørger for, at der på magisk vis bliver tændt og slukket for vandtilførselen, og cisternen er fyldt op eller sødt. Så prøv at tænke robotter på den måde, fordi så kan I begynde at se dem alle mulige andre steder. På den måde så kan robotter også mangle en krop, så at sige. De kan også ligge inde i telefonen. Det kan være den robot, der samler information om, hvad I typisk plejer at søge på, og kommer med nogle mere kvalificerede bud, når I sidder på Google eller et eller andet, eller i forhold til jeres bogkøb på Amazon. Så inden for arbejdspsykologien, der har man sådan et begreb, der hedder single loop og double loop learning, og der er måske nogen af bekendt med i forhold til sådan over i socialvidenskaberne, samfundsvidenskaberne. Men det handler egentlig om, at der er sådan to måder at lære på, eller to måder at agere på. Og den ene måde at agere på, det er at gå hen og, hvis der er for koldt, så kan man skrue op og ned fra radiatoren, og så kan man så registrere, om det så at sige bringer en nærmere målet. Det kan man så gå og regulere på hen over en dag eller en uge. Og det er en meget effektiv måde at lære på, hvis man ligesom har regnet systemet ud. Det flytter os ikke som mennesker eller i forståelsen af et system, men det er sådan set måske heller ikke særlig nødvendigt i forhold til en radiator, fordi det har vi måske en ret god forståelse af. Sådan i arbejdspsykologisk sammenhæng, der handler det om, at vi ligesom har nogle løsningsstrategier, sådan en værktøjskasse, vi bruger. Så prøver vi hele tiden at anvende den værktøjskasse til at løse nogle problemer. Og hvis det ikke er de rette værktøjer, vi har, så bruger vi dem bare stadigvæk eller mere, og så kan vi måske risikere at løbe panden mod muren hele tiden. Og det, hvad skal man sige, for eksempel arbejdspsykologer så kan arbejde med, det er at prøve at få en organisation eller et individ til at kigge kritisk på de redskaber, man har, og så prøve at vælge nogle andre løsningsstrategier. Og det der med at vælge andre løsningsstrategier og få en forståelse for, hvordan de eksisterende løsningsstrategier ikke er gode nok, det kaldes for dobbelt loop learning. Og der tænker jeg, at det er sådan en måde at prøve at tænke på, hvad robotteknologi kan, når vi begynder at få mere og mere kompliceret teknologi. Det er rent faktisk, at det kan udfordre os på nogle punkter. At i stedet for, at de her termostatrobotter
bare gør, som vi får besked på at skrue over ned for varmen, så har vi med, hvad skal man sige, den forbedring af teknologien, blandt andet computerbaseret og softwarebaseret teknologi, muligheden for at opsamle langt flere informationer om, hvad vi gør, men også mulighed for at lave nogle simuleringer frem i tid. Og det kender man meget inden for eksempel, når man kigger på elsektoren med de her intelligente elmålere. Der er der meget, hvad skal man sige, fokus på at sige, jamen, kan man prøve at udfordre brugeren til at sige, hvis du gør sådan og sådan med dit elforbrug, baseret på, hvordan du plejer at gøre det, så kan du rent faktisk spare nogle penge. Og det synes jeg er en meget interessant måde at tænke den her, hvad skal man sige, dobbelt loop learning på. Og det er ikke fordi, det skal udbredes til al robotteknologi, men det er mere som sådan en innovationsvektor, man kan overveje. Kan man tænke denne her måde at udfordre brugeren på, som en måde, som hvad skal man sige, robotteknologi kan fungere på. Så det handler altså om at prøve at få sådan et ekstra loop ind i forhold til nogle af de ting, vi allerede gør. Og det redskab, som jeg kunne tænke mig at bruge til det her med at flytte os, altså til at opnå større indsigt eller blive udfordret, der er der altid rart at bruge nogle velafprøvede redskaber, som ikke skal ud og sådan at bruge sådan bleeding edge teknologi. Og der findes faktisk rigtig meget inden for computerspilsindustrien. Fordi de har simpelthen lært på den hårde måde. Altså hvis brugere ikke gider at købe deres spil, jamen så er det måske den hårdeste dom, der findes. Ikke? Så de har virkelig lært at skulle lave nogle ting, der fungerer. Og de er rigtig gode til at flytte brugeren gradvist ind i nye domæner. Og det kunne fx være sådan noget med, at man overvejer lidt med de her robotstøvsugere, der skal ud til nogle ældre. Og så kan man selvfølgelig, jeg synes, der er mange niveauer i den her snak om teknologi inden for ældreplejen. Jeg synes, en af dem det er, at måske handler det slet ikke om støvsuger og robot, det handler mere om socialt samvær. Men det kunne også handle om at sige, at de her ældre, de har i forvejen, hvad skal man sige, en cisterne, hvor der sidder en lille robot. De har allerede en termostat. Så teknologi, der ligesom føjer sig ind i noget allerede kendt, det kan rent faktisk godt flyve derude. Så det handler ikke om, sådan, om robotteknologi fungerer eller ej. Det handler meget om den måde, teknologi bliver introduceret på. Og der tænker jeg, at spilindustrien har rigtig meget at byde på. Og jeg begynder at samarbejde med en spildesigner, som har indsigt i alle de her mekanismer, som man bruger inden for spilindustrien. Så mit råd til jer, det er, at hvis I ligesom har et område, hvor I gerne vil flytte nogle brugere, det kan være på mange måder, både brugere til at forholde sig mere aktivt til den måde, de plejer at gøre tingene på, eller skal flyttes ind i et nyt teknologidomæne, som f.eks. sådan en robotstøvsuger, jamen så prøv at tænke over spilindustrien. For der ligger en masse gode pædagogiske indsigter i, hvordan man så at sige kommer nærmere brugeren. Jeg har sådan forsøgt at stille lidt skematisk op og sige, at meget af den teknologi, vi går og arbejder med, når vi skruer ned fra radiatoren, det er sådan meget sådan punktting. Vi lægger en kommando ud til teknologien. Vi vil gerne have dig til at bringe ovnen op på 200 grader, eller vi vil gerne have dig til at fylde cisternen op. Men der findes også, hvad skal man sige, teknologi, der netop har en evne til at samle en masse information om, hvad vi har gjort før, hvordan ser vores adfærdsmønster ud, og så i øvrigt også simulere frem i tid. Hvis du gjorde sådan og sådan, så kunne du opnå de her de fordele, eller så vil verden se sådan og sådan ud. Og det behøver ikke bare være i forhold til at spare el, det kan også være i forhold til diabetikere, som er i en meget kompleks verden af en masse forskellige variabler i forhold til deres livsstil og den medicin og hvordan de tager medicinen. Og det er en meget kompleks simuleringsopgave, hvor de skal kigge ind i fremtiden, fordi de oplever ikke altid nogen umiddelbar forbedring af deres livsstil der nu. Det er meget sådan profylaktisk, sådan 10-15-20 år ind i fremtiden, så kan de opnå nogle reduceringer af sådan nogle senskadede effekter eller følgevirkninger. Men hvis man kan bringe fremtiden ind i deres dagligdag her nu ved at lave simuleringer, hvis du gør mere og mere sådan og sådan, så kan du opnå de her de fordele, baseret på, hvordan de faktisk lever deres liv. Og der er mit budskab i, at de her spildynamikker kan være gode til både at tilpasse sig på basis af, hvad der er sket før. De er rigtig gode til at sætte inkrementelle mål frem og motivere brugerne på en god måde ved at vise, at du kan faktisk nå herhen eller opstille gode delmål. Og så er der et andet, vi har fundet mange begreber inden for spilindustrien. Så har de også et meget vigtigt begreb, der hedder sandboxing. Og det handler egentlig om, at her er sådan et trygt parallelunivers, hvor du kan prøve at eksperimentere og så se, hvad der sker, hvis du gør sådan og sådan og sådan. Altså sådan et simuleringssideunivers, hvor man igen gradvist kan få et andet oplæring i forhold til de relevante elementer, der indgår i det system, som man interagerer med. Og det var egentlig i alt sin kortfattet det, jeg gerne vil fortælle, at spilindustrien har en masse gode ting at byde på i forhold til, hvordan man kan introducere teknologi til brugere, og hvordan vi kan få teknologi til at udfordre brugere med at flytte os. Ikke bare, hvad skal man sige, den her single loop
adfærd, hvor vi har en masse gode teknologier, der allerede fungerer. Men den her form for dobbelt loop learning, hvor vi reelt flytter os kvalitativt i forhold til, hvad vi plejer at gøre. Og jeg er klar over, at det er selvfølgelig en meget abstrakt, generisk måde at fortælle det på, men jeg spotter om mulighederne i mange af de sammenhænge, jeg indgår i med de kunder, jeg arbejder med, og I er også en meget bred forsamling. Så jeg vil næsten hellere lægge op til, at der er basis for dialog senere, og jeg tror måske også, der er tid til et spørgsmål, måske opklaring eller udfordring her. Så det var alt, hvad jeg gerne vil sige i dag.